Har du nogle børn? Mm. Hun er halvandet og allerede en rigtig tonser. Ved du hvad? Det bliver faktisk først rigtig sjovt, når de bliver lidt ældre. Fordi så kan man tale rigtig med dem. Jamen, hun kan også allerede sige nej. Og mor. Og Teletubbies. Hun lyder, som om hun er sådan en rigtig klog lille en, hva'? Ja, jeg ved heller ikke rigtig, hvor hun har det fra. Det er i hvert fald ikke fra mig. Mm. Og slet ikke fra hendes far. Ja. Nej. Jeg vil simpelthen ikke dø, før jeg lærer hende rigtig at kende. Jamen, herregud. Men det ved jeg ikke, det kan jeg mærke til. Nej. Men det kommer til at gå alt sammen, det lover jeg dig. Vi kan kæmpe os fri. Kæmpe os fri?